Kan vi ikke have det, når de kommer ned og Kom længere frem. Lige nu, ja. Det er sin nummer. Jeg har været alt på, man er med på billederne. Det er ærgerligt, det er bare en rigtig vej. Prøv at stille lidt derovre. Herovre? På den anden side. Derovre til det bag. Så Carsten går. Jeg går ind et sted, står der. Du skal faktisk stå foran pinden, vil jeg gerne have til. Her frem mod mig. Ja. Ja, foran rækværk. Ja. Nu bliver den nemlig blå om bagved. Prøv at tage buketten lidt ind til. Bare holde den naturlige lige med fingeren. Skal vi prøve at tage den vej til? Ja. Så meget klogt.
rimelig bøvlet lige nu, vil jeg så helt sige. Og tage et billede af ham. Ja, så står der lige foran. Ja. Dansk hedder det jo at styre på skåltaler. Det hedder det Toastmaster. Inden jeg giver ordet til den første taler, så vil jeg gerne lige gøre opmærksom på den her lille sang, der ligger der i vers, som vi synger indimellem taler og andre sange, der kommer. Desværre så kan vores pianist ikke spille den her melodi, så jeg skal nok give tegn, når mine venner skal synge den. Så vil jeg gerne give ordet til den første taler i aften, og det er Udgård Præst. Værsgo. Kære ven, på den dag, så er jeg næsten ikke udtrykke et blot ord. Næsten. For da du for blot et lille stykke tid siden gik ned ad kirkegulvet for at blive min hustru, indså jeg, hvad det har betydet for mig. For mig i de sidste 6,5 år af mit liv af vores liv. For du har lært mig, hvad det vil betyde at elske. Du har elsket mig. Du har støttet mig. Gennem alle disse underlige år, vi har haft sammen. Hvis det ikke havde været for dig, havde jeg ikke været den samme mand, som jeg er i dag. Det er dybt, så det er nødvendigt for. Jeg vil gøre det samme for dig, støtte dig og ære dig gennem hele livet. På de sidste 6,5 år har vi oplevet, der er så meget igennem, og at det kunne være en hel livstid i sig selv. Og som i et helt normalt liv er det også bølgegang. Der har været nogle store storme, nogle høje bølger.
Men for hver gang, at vi har sejlet helskindet igennem dem, er vores skib, vores fundament, blevet endnu stærkere, og vores kærlighed til hinanden endnu dybere. Lige dette øjeblik ser jeg mig selv som verdens lykkeligste mand i dette land. For jeg har ikke blot fået den smukkeste kvinde i det danske land, men jeg har også den store ære at komme ind i en fantastisk familie. Sjældent har jeg mødt så venlige mennesker og stærke mennesker, og jeg er utrolig stolt af at kunne kalde mig en del af den familie. Og for at kunne kalde mig din ægte mand. Herved vil jeg tilbyde dig det eneste jeg har. Min grænseløse kærlighed. For jeg vil elske dig. Jeg vil ære dig som deres ende. Du skal vide, at min mission i dit liv og det næste er at gøre dig glad. For du fortjener kun det bedste, for jeg elsker dig overalt. Så kan vi udbringe en skål. Tre store var. Kære Carsten, kære skat. Jeg har siddet hjemme i sofaen hos din mor. Jeg endte i toget fra Sønderborg til Næstved, fra Næstved til Sønderborg, med en kuglepen i min hånd. For at skrive en tale, hvor igennem jeg kan udtrykke meget jeg elsker dig, og hvor utrolig meget det betyder for mig. Det har ikke været let. Det har praktisk talt næsten været en umulig opgave. Ja, hvis ikke helt umuligt. Og det er ikke fordi, at jeg ikke har noget at skrive om. Og det er ikke fordi, jeg ikke har noget, jeg har lyst til at sige til dig. Tværtimod. Den måde, jeg elsker dig på, Carsten, har så mange, er forbundet med så mange facetter og så mange følelser, at det er utopi at tro, at det kan udtrykkes på sådan et fladt, hvidt stykke papir, som det her. Papiret, det kan ikke udtrykke bare en brøkdel af, hvad jeg føler for dig. Min kærlighed til dig er mere end blot nogle ord. Det er en følelse, en fornemmelse, en beruselse. Min kærlighed til dig er en kildrende fornemmelse i maven, der næsten er så rar, så den er virkelig. Det er en tanke, når jeg tænker på dig, så det er en tanke, der forplanter sig til mit ansigt, og jeg bare lyser op i et kæmpe smil. Min kærlighed til dig, det er en stolthed og en glæde over, at du har valgt, at jeg må være den pige, som må leve ved din side nu resten af livet. Først som kæreste, så som forlovet, og nu som din kone. I vores daglige liv sammen i Næstved, der er der så mange små ting, som gør, at jeg elsker dig. Jeg ved, at du er noget helt specielt. For at nævne nogle af dem, så jeg elsker din rolige og behagelige facon, og den måde, hvorpå du kan hente mig helt ned på jorden igen, når jeg sådan er lidt stresset og flyver lidt højt. Det sker jo på gang. Den måde, hvorpå du skraldgriner, når du ser en sjov film, Monty Python eller et eller andet, og den måde, hvorpå det smitter af på mig, så jeg ikke kan lade mig lide. Jeg elsker den måde, du lytter til mig på, hvis jeg har det svært, og din vilje til at lægge vågen en hel nat, bare for at være vågen sammen med mig, når jeg ikke kan sove. Jeg elsker dine lange arme, som kan nå hele vejen omkring mig og give mig en kæmpe krammer. Jeg elsker dine kys, din gode mad, din store talent for kunst. Jeg elsker vores lange gåture, hvor vi bare kan snakke om alt muligt. Lige alt muligt åndssvagt og alt muligt. Ja. Men først og fremmest så elsker jeg dig, fordi du er min bedste ven. I dag er den allerlykkeligste dag i mit liv, i hvert fald en af dem. Og jeg ved, at sammen med dig, der vil der bare komme mange flere lykkelige dage i fremtiden.
Du er simpelthen, altså, du er så flot. Du er så lækker i dag. Og jeg er hamrende forelsket i dig. Jeg har elsket dig lige i begyndelsen. Jeg elsker dig nu, og jeg vil altid elske dig. Jeg er faldet helt og aldeles pladask for dig. When I fall in love, it will be forever, or I'll never fall in love in this restless world. Like this is, love is ended before it's begun, and so many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun. When I give my heart, it will be forever, or I'll never give my heart. And the moment I can feel that, you feel that way too. That's when I fall in love with you. Ja, nu hvor jeg lige står op, det er ikke let for mig at komme og stå med den her gruppe. Så vil jeg lige bruge 2 ord her til sidst for lige at takke den nærmeste familie og jer alle sammen, og også min nye familie. En stor tak skal der lyde til alle sammen for alle, fordi I har været med til at gøre den her dag mulig for både mig og for Karsten. Tusind tak til min egen mor for al din hjælp og din kæmpe støtte. Du har været helt udværlig i alt det her. Tusind tak til min storebror Ronny, fordi for min fine entré i kirken, og fordi min mand han ser så flot ud fra tøj fra din butik af. Og tusind tak til min svigerinde Maja, fordi du har været min lille hjælper og min huskeseddel i den her tid. Tusind tak til Poul Erik for dit kæmpe arbejde som toastmaster. Jeg ved, det ikke er let. Tusind tak til svigerfamilien, Carstens mor Claus, Olaf og Lis, Martin og Mike, og Magnus og Mathilde, som har været med, som desværre ikke kunne være med her i aften, men de har været med i kirken. Det betød meget for os. Og tusind tak til vores unge Grete, Mark og Dirk. Tusind tak, fordi I har taget mig ind i familien med hele jeres hjerte. Og jeg har aldrig tvivlet på, at jeg har været velkommen. Tak til svigerfar Lis for den smukke pyntede bil. Tak til Anne-Marie, Claus for kæmpe stor økonomisk hjælp og praktisk hjælp. Tusind tak. Martin, tak til dig, fordi du sammen med gutterne gav min mand en helt uforglemmelig polterappen. Og tak til Michael, fordi du altid er svinde. Tusind tak. Tusind tak til Olaf og Anne-Marie, fordi Carsten han findes. Fordi han er til. Ja, men jeg vil bare takke alle, som er her i dag. Også dem, som er kommet langvejs fra. Det er så fantastisk dejligt, at I vil være med. Og I ser sgu godt ud. Men tusind tak til alle. Og jeg synes, vi skal løfte vores glas. Løfte jeres glas. Skål. Skål med os, fordi I alle sammen har gjort en kæmpe indsats. Så det er vi meget, meget glade.
hvor Vormlands gæster kredser, at vennekreds niveauet har, det undrer os jo ikke. I ender på København, men synger det gør ikke. Nu mindebogen lukkes i, at minder få vi nævnte, men tror jeg det er forbi, at vi de andre glemte. Og bedste ønsker her I får, i fremtiden jer bringe en masse lykkelige år. En skål for jer skal klinge. Vi skal leve. Hurra! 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 Og så lang. Hurra! Skål. Bravo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Kære Rikke og Carsten. I dag har alle vi, der her er samlet til bryllup, været vidne til, at I to i en kirke har givet hinanden jeres ja på ægteskab. Og på intet tidspunkt i ens tilværelse indgår man vel en større forpligtelse, end når man lover hinanden, at man vil følges gennem livet. Den 9. august for cirka 2 år siden på Rikkes fødselsdag var vi nogle stykker, der var vidne til, at Carsten gik på knæ og vrede til sin Rikke. Siden den dag har vi alle glædet os til denne dag. Rikke, så har jeg jo lige et par ord, jeg vil sige til dig. Som din bror har det været mig en utrolig stor ære, og i dag at følge dig til alt os. Jeg er utrolig stolt af dig, og vil aldrig glemme denne dag. Når jeg skruer tiden lidt tilbage, så tror jeg hurtigt, vi kan blive enige om, at vi begge har haft en vidunderlig barndom. Helt lysrød har den dog ikke altid været mellem os. Vi har haft vores skænderier, og du, Rikke, var til tider en værre sladder. Far og mor var der hurtigt til at gennemskue situationen, og når alt kom til alt, så blev vi jo meget hurtigt gode venner igen. I dag er vores forhold til hinanden fyldt med venskab, tryghed og respekt. Og du har i hvert fald haft en kæmpe del i det. Jeg er overbevist om, at det også vil vare ved. Og nu sidder du her med Carsten ved din side. Det glæder os meget, skulle jeg hilse fra mor, mig og mig selv. Det er en fornøjelse at kunne byde dig, Carsten, velkommen i familien. Vi holder jo alle utrolig meget af, og vi ved, at du elsker rigtig meget højt. Jeg er personligt nødt dagen, vi tilbragte sammen under din polterarbejde. Du stod model til mig, men du bestod dagen med glans og blå mærke. Jeg håber ikke, du bærer den af. Med de ord vil jeg hermed trygt overgive dig i dine hænder. Lige til sidst giver jeg nogle vise ord ved for hende. Et ægteskab er en slags arbejdsfællesskab, hvor man sammen skal løse opgaver, som til tider kan synes uoverskuelige og særdeles vanskelige. Ser man på opgaven hver for sig, kan de være umulige at løse. Hjælpes man derimod ad, vil det ofte vise sig, at de bliver lettere at komme om. Derfor, Rikke og Carsten, hjælp hinanden, træk i samme retning, men træk hver for sig. I ønskes alt held og lykke i fremtiden, og lad intet komme i vejen for jeres kærlighed til hinanden.
Vi nu alle rejse os. Hæve vores glas og i fællesskab udbringe et trefoldigt hurra og længe leve for vores Gud. Rikke og Karsten, længe leve. Hurra! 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 Og så det lange. Hurra! De skal leve, de skal leve, de skal leve højt. Hurra! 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 De skal leve, de skal leve, de skal leve højt. Hurra! Skål. Skål. Okay, der kommer record frem, ja. Okay. Og når jeg så skal slukke det. Karsten, glem dig forbi strømpebånd. Kom nu. Ned og Strømpebånd. Skal du sige ja, du skal bide det af med tænderne. Du skal tage det af med tænderne, Karsten. Det skal ikke være så voldeligt, som vi plejer at gøre. Så op og Hvad er du? Der er blå sløjf, og jeg har turkissten i mine ører. Det var rigtigt. Du skal passe på det, for det er det. Og bare sætte om panden. Bruger du som pande på? Prøv at sætte det på Karsten. Han finder sig i hand. Det er, vi sad og talte om, at det er lidt surrealistisk af vores små børn. Og så har du sagt så mange kønne ord, så mange rigtige ord, så det bliver lidt svært at komme op med. Men jeg prøver. Kære Rikke, kære Karsten, så opret den store vand. Og her sidder jeg så og ser så lidt lidt i bækken. Jeg tror, at de sammen og hver for sig har de rette forudsætninger for at skabe et langt og lykkeligt ægteskab. Selvom vi har dannet par i mange år, så forstår jeg stadig at overraske hinanden. I vores skaber og nyder oplevelser sammen. I forstår at mor jer sammen, men det er også forståelse for, at man kan mor sig hver for sig. I har et stærkt socialt netværk. I har jeres familie. I har hver sag en egen vennekreds. Og I har sammen et fælles vennekreds. I ved, hvad I vil med jeres fremtid. I begge under uddannelse. Og er således ved at skabe en tryg baggrund for jeres ægteskab. Jeres uddannelse er årsag til, at I valgte at bo i Næstved. Men vi er nogle stykker, som håber, at I vender tilbage til Sønderjyske og I laver en uddannelse. Jo. På et tidspunkt i jeres ægteskab, så kan vi sikkert opleve det lidt med et barn. Det er måske flere små børn. Efter hvad jeg har hørt, så har der ikke nogen gange fået en brændende lyst til at få en lille. Men dette behov er indtil videre blevet stillet ved at få en kat. Og det blev du til 2 katte. Og spørgsmålet er, om der kommer flere katte, eller hvad? Nu må vi se. Dagen i dag er en oplevelse til livs. I
I er trådt ind i et ægteskab, som jeg håber, eller jeg kan roligt sige, at vi alle håber, og vi er jo langt på det vis. Så lad os alle rejse os og udbringe livet af det. Udpege den ikke leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og gide den må gå den bæller, gå den bæller, gå den bæller. Gide den må gå den bæller i mange, mange år. I mange, mange år. Så får vi nok det går. Skål! Jamen altså, jeg tænkte, jeg vil hellere forklare, hvorfor vi valgte den her sang, eller vi valgte den her sang. Det er mere fordi Rikke og Carsten, da vi var til polterappen, vi fortalte om dengang, du mødte Carsten. Og det var som vi tidligere har hørt på Roosevelt og sådan noget. Og det var mere den der tanke om at gå hjem og så tænke på at møde hinanden igen og alle de der ting. Og det er lidt basis i den her sang også, vi har våget på at påstå, ikke? Så det var derfor, jeg tænkte, det var lige jer. Men pointen er også lidt, at for vores tres vedkommende, at vi alle sammen flytter til Sjælland, Slagelse til København og så Næstved. Og jeg tænkte så lidt, nu holder I brylluppet her, og så skal der jo også være noget fra, hvor vi kommer fra. Og så synes jeg, at det skulle være alsisk, fordi det er vores hjemstavn, simpelthen. Nå ja. Ja, men vi har lært Carsten at kende. Nu har vi fortalt lidt om Rikke, og vi har lært Carsten kende igennem Rikke selvfølgelig. Og vi synes, han er en dejlig fyr. Som I jo alle andre også synes selvfølgelig. Og vi er jo også blevet rigtig gode venner med ham, men også primært har vi et specielt forhold til Rikke. Og vi synes virkelig, at I fuldender hinanden. Og det synes vi ja. Og så har vi også lige et par ord om Rikke. Hun er jo meget, meget dejlig. Ja, du er meget varmhjertig. Og du er ærlig. Man kan altid forvente sig, at ærligt svarer dig, og det er faktisk rigtig dejligt. Så det er meget pris på. Ja, og kærlig. Og så er det jo også brandlækker. Specielt lige i dag, den nye fine kjole. Ja, og sjov, synes vi også, du er. Men det har vi jo mange gode historier om, men det vil vi ikke lige. Og så er du en utrolig god veninde. Og det er med stort utrolig, fordi vi taler ikke sammen hver dag, og det gælder for os begge to. Altså der går måneder, men vi taler med hinanden. Men hver gang, når vi ses, så var det som vi talte sammen i går. Og det er lige præcis i sådan en sammenhæng, at man ved, at man er venner, når det er sådan. Og det betyder utrolig meget. Ja. Så vil vi sige, at vi elsker dig meget højt. Og håber, at I vil være i vores liv for altid. Ja. Så tillykke, og skal vi lige... Der er 3 korte og langt fra Carsten. Ja, det er fint. Er I klar? 1, 2, 3. Hurra! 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 2 meter op. Tillykke. Jeg vil starte med at læse et digt op fra Benny Andersen omkring lykken. Der er noget særligt ved lykken. Man bliver helt glad, når man møder den, men også lidt bliver klemt. Står stille lidt, lister sig så varsomt frem, som i et minefelt. Og hver gang man sætter foden ned, uden at ryge i luften, glemmer man enten at nyde lykken, eller bliver sur over ikke at vide, hvor længe den var. Så når modgangen endelig melder sig, er det en lettelse, som om man er kommet i sikkerhed. Det er nu skammeligt, for der er noget særligt ved lykken, som man ellers ikke møder. Måske ligger fejlen der. Man kender for lidt til den. Burde sætte sig mere ind i den. Jeg tror, det er en træningssag.
Hvis lykken er en træningssag, er I to i god form. I to er som skabt for hinanden, bogstaveligt talt. For manden skal jo helst være højere end kvinden, men helst ikke for høj. Og det har jo ikke altid været en nem opgave for Karsten. I to har udviklet jer sammen og opnået et forhold, som er fyldt med romantik. Det har gjort, at Karsten er blevet meget mere åben og lettere at snakke med, hvilket jeg er meget glad for. Tak, Rikke. Kære Rikke, jeg vil nu overrække dig et bevis på, at Karsten har bestået sin manddomsprøve. Han bestod nemlig alle de prøver, som han blev udsat for på hans polterabend. Oj. Ej. Hvor ser han ud? Ja, vi kan lige sende den rundt. Kære Rikke og Karsten, tillykke. Tillykke med hinanden, og held og lykke fremover. Så hvis vi alle sammen rejser os op. Karsten og Rikke, de længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skål! Skål! Og mens vi står op, så tager vi lige sangen igen. Og denne gang fra mellemgulvet. Det er hammer fedt. Vi skåler alt for lidt. Syng nu jeres glas. Fyld det op igen. Vi har ingen kvaler. Udebart betaler. Lad os bare skåle lidt igen. Skål! Skål! Ja, skal det være en det skal være en stil. Så på jer og lykønsker jer. Lykønsker jer. Lykønsker jer. Vi hilser på jer og lykønsker jer. Her på bryllupsdagen. Mange hjerter til jer. Hjerter til jer. Hjerter til jer. Stadig vi har mange hjerter til jer, så vi synger forfra. Så vi runder brudepar, brudepar, brudepar. Så går vi runder brudepar, synger dem med hjerter. Hjerterne klistres på tøjet af jer, i tøjet på jer, i håret på jer. Hjerterne klistres på tøjet af jer, og på næsetiplen. Vi hilser på jer og lykønsker jer, lykønsker jer, lykønsker jer. Vi hilser på jer og lykønsker jer, her på bryllupsdagen. Stadig vi har mange hjerter til jer, hjerter til jer, hjerter til jer. Stadig vi har mange hjerter til jer, så vi synger for
Dominine. Brudepar. Igen. Så går vi rundt om for brudepar. I øjet på jer, i håret på jer, hjerterne klister på tøjet af jer, og på næsetippen. Hilser på jer, og vi lykønsker jer, lykønsker jer, lykønsker jer. Vi hilser på jer, og vi lykønsker jer, her på bryllupsdag. Nu. Har du strømpebåndet på, Rikke? Nå. Hvem har taget strømpebåndet? Det er ikke færdigt dernede. Prøv lige at blive ved. En gang til. Godt så! Ikke flere blå mærker. Moskvin, jeg skal lige kaste lidt i, jeg skal lige læse. Helt unik måde sammen. Vi fik hurtigt beboerne de allerforreste rækker i klassen. Faktisk så tæt på læreren, at vi hver lektion blev mødt af kaffeånden lige bag. Nu kunne man godt forledes til at tro, at vi var tre Arnie-piger, som sad velforberedte med hånden op. Men dette ville være en fejltolkning af de helt grove. Selvom vi sad der, så lykkedes det os i samtlige lektioner at sende diverse mere eller mindre ligegyldige sedler til hinanden. At sms'e til hinandens mobiler. At dekorere vores kalender, så hver side lignede det mest surrealistiske Picasso-maleri. Og at diskutere, hvem af os, der havde fået fingre i den mest sunde og raske unge mand i weekenden. Rikke blev dog forholdsvis hurtigt ret forudsigelig i disse diskussioner, da navnet Karsten, eller Corsa Karsten, som gang på gang dukkede. Ja, det var på alle måder en fed tid. Et unikt venskab blev skabt. Blev knyttet. Et venskab, som viste sig at skulle vare for livet, for vi er her jo stadig, alle tre. Klikken, de tre musketerer, vi er herinde. Der er en enkelt situation, som helt nøjagtigt forklarer det venskab, klikken deler. Julefrokost på Netto. Af invitationen fremgik det, at det var en udklædningsfest, hvilket vi tre tog ganske bogstaveligt. Vi skulle naturligvis være bjørneband. Med blå bukser, røde trøjer, masser af puder under dem, nummer på maven, skægstube og de sorte briller. Det var først, da vi kom til festen, at vi opdagede, at vi var de eneste, som havde taget det så bogstaveligt. De andre piger var klædt lidt fikst ud.
så de stadig så bravende godt ud, og i øvrigt hurtigt kunne smide udklædningen inden turen i byen. Så langt havde vi ikke tænkt. Vi sad sammen og svedte under vores puder og briller, og blev konstant nødt til at være sammen, da store dele af frygten med udklædning ellers skulle gå tabt. De malede skægstube begyndte at blive små striber af fugten, som fremkaldtes i vores ansigter. Men vi spiste sild og drak måske et par ekstra snaps. Det erindrer jeg ikke. Og så gik turen i byen. Sammen med alle de top-tunede gymnasietøser tromlede bjørnebanden byen. Men underligt nok blev vi hurtigt væk fra de andre. Og endte til med på en snuslig bar, da vi mente, at vi nok ikke ville vække så meget opsigt her, som på de højde diskoteker. Vi tog bare. I min snapstog havde jeg glemt, at jeg var yderst uschammerende iført pude og skæg. Og gik hen til en, som klikken vil udtrykke det sund og rask mand. Og spurgte denne, om han eventuelt var interesseret i at se mine bruser. Om denne raske ungersvend var interesseret, lærer vi aldrig. For i samme øjeblik dukker hans kæreste op og hilser Maria velkommen med en knyttet næve. Hvilket får bjørnebandens tredje medlem til at vælge om kul. Men tager dog fint på gulvet med indbyggede stødpuder. Bjørnebanden endnu betyder du ikke andet for mig end en lille dreng med en til 100.000 andre små drenge. Jeg har ikke brug for dig, og du har ikke brug for mig. For dig er jeg bare en rev med en til hundredvis af andre ræve. Men hvis du gør mig tam, så vil vi få brug for hinanden. Så bliver du den eneste i verden for mig, og jeg bliver den eneste i verden for dig. Nu begynder jeg at forstå, sagde den lille prins. Der er en blomst. Den har vist gjort mig tam. Det er muligt, sagde reven. På jorden kan man komme ud for lidt af hvert. Jamen det skal man ikke på jorden, sagde den lille prins. Det så ud, som om revens nysgerrighed blev vagt. Var det på en anden planet? Ja. Var der nogle jægere på planeten? Nej. Det er højst interessant. Og høns? Nej. Intet er fuldkommen, sukkede reven. Men reven forfulgte sin tanke for før. Mit liv er ensformet. Jeg er høns, og menneskene er mig. Alle høns ligner hinanden, og alle mennesker ligner hinanden. Men hvis du vil gøre mig tam, vil der komme solskin i mit liv. Så er mit kor. Og meget romantiske bryllup. Og når vi så prøver at tænke på det beundring og benovelse og vi prøver at give udtryk for vores ønsker til jer, så er vi altså faldet over den sang, som ligger nede under den allernederste tallerken, som vi vil bede jer synge med på, hvis I kan, og hvis I ikke kender den, så bare nyde den sammen. Det er ikke vores egen, det er faktisk Beatles, og vi mente ikke, at vi kunne gøre det bedre. Så nu vil vi prøve at gøre det så godt vi kan, og nu kommer så aftenens solist.
Ja. Bare vent til om lidt. Bare vent til om lidt. Faktisk. Nej. Og du er her. Og som I kan se på billedet også, så da vi havde sunget sammen, så kom Rikke ud på en motorcykel, som I kan se dernede. Jeg ved ikke, om det er en cykel, men... og det var Rikke nu egentlig ikke meget for. Hun var så lidt, hvad skal jeg gøre? Og hun tøvede lidt. Men jeg kan godt love jer for, at det var en helt anden pige, der kom tilbage. Ham og den fyr der, jeg ved ikke, hvad de har lavet, det tør jeg ikke sige. De var store og kyst og store kram. Ja. Hvor meget var det, I var oppe at køre for, Rikke? Vi kørte 210 km/t. Og du var ved at skide grønt. Jeg var ved at skyde. Jeg var ved at skyde neongrønt, som var farven på den der motorcykel. En Kawasaki Ninja. Ja, men den her motorcykel endte ude på landet, langt ude på landet. Så fik Rikke en opgave til at malke en ko. Og tro det eller ej, det var altså noget, hun var god til. Det går godt, at du skal ændre karriere. Jeg ved ikke, om der er sådan en landmand gennem dine eller hvordan. Men Rikke havde mere travlt med at age og klappe den her ko ind og få hævet de der patter, jeg ved ikke lige hvorfor. Men Rikke langt og længe fik hun hævet en halv svand, var det sådan noget? 2 liter var det, ja. Og så bagefter, så skulle hun fodre en lille kat, som hun blev meget forelsket i. Det var lidt svært at få hende væk derfra. Så bagefter så satte vi hende en udfordring, hvor hun skulle ud og sejle kajak i Præstø Fjord. Jeg ved ikke om, der er nok ikke nogen af jer, der er så kendt endnu, men det er et meget, meget smukt sted. Og det klarede hun også meget perfekt. Altså vi havde forventet lidt, at hun skulle ud og lave en grønlændervælling eller 2. Men det var der desværre ikke noget af. Det var vi skuffet over. Ja. Så da vi kom tilbage, så hyggede vi og grillede om aftenen. Så aftens rabasse, den sluttede af med, at Rikke var oppe og servere op i en bar. Og det klarede hun egentlig også udmærket. Der var et par stunts og lidt fadet ud over det hele, men ellers så gik det egentlig meget godt. Det kunne også godt være, det var i fremtiden der. Det var Kromål og Ringe. Overtaget det der. Men langt og længe, så fik vi en rigtig, rigtig god dag ud af det. Og jeg kunne godt tænke mig, at I hørte, hvad der kom ud af den her dag. Og jeg en rose, der aldrig bliver sendt. Min pige hjerte banker, banker. Hvad hjælper de mig dine tanker? Drømmen, der sendte dig før, skal ud, hvad de vidste om du. Så sig, hvis du vil have mig, tag mig, så vil jeg danse med dig. Danse i måneskin, vi så tæt kind mod kind. Vi lukker natten ind, danse i måneskin. Jeg husker så kejse du var, men under dit hjert var du klar. Vi glemte lille Tine, men jeg har husket at sige det. Blomster i båd kunne sige, fylde et helt gartneri, der vidste du
Vi kan selv. Vi kan selv. Vi skal blive noget. Jeg synes, at denne dag, den skal ikke glemmes. Og der kommer jo en årsdag om et år. Så jeg håber, at I alle sammen vil være med til, og denne dag bliver noget særligt for. Så jeg har lavet den her æske med nogle hjerter. Og så håber I alle sammen vil gå op og skrive en lille hilsen. Og så vil vi lægge en flaske rødvin, som I begge små er glade for. Og nogle flasker, eller nogle glas hedder det. Så I kan mindes denne dag om et år. Det vil jeg stille den her op på bordet. Og så håber jeg alle sammen vil op og skrive en lille hilsen og mindes denne dag om et år. Det var virkelig noget, der varme. Og det tror jeg alle synes. Fordi Rikke, du var så smuk. Bare det at se Carsten stå deroppe og komme med den der Frederik-tårer. Den var meget, meget tæt på. Ikke? Men det var dejligt at se. Og det var så tydeligt at se, at vi to elsker hinanden. Og det vil jeg bare sige tillykke til jer på den her dejlige dag. Og håber, du får nogle dejlige timer sammen fortsat. Og I får et godt liv. Skål! Skål! Skål, Gardner. Skal vi rejse os? Ja, det må jeg. Træk lidt til mig.
Se lige til, inden vi gør det, så vi kan tænde. You're good. I'm Jeg knipser bare lidt. Det er fint. Det er fint. Der er masser af plads.